har vi en maskine, der passer til en mindre familie eller en familie, der ikke har så meget plads i køkkenet. Maskinen er udstyret med alle de nødvendige programmer og lidt ekstra. Ser vi her på fronten, så har den en rustfri stålflade, betjeningspanel med et display, der fortæller resttiden, og så er der trykknapper. Programmer sidder i venstre side, og ekstra tilvalgsprogrammer sidder her i højre side. Maskinen er også udstyret med AquaStop. Maskinen har en kapacitet af 10 kuverter. Når jeg tager den nederste kurv ud, så er det bemærkelsesværdigt, at den har et godt håndtag, så det er nemt at betjene det nederste kurv. Den har 2 tallerkenrækker, og den bagerste er nedfaldbar. Det vil sige, at der er plads til enten, som jeg har lagt et fad i her, eller kasseroller osv. Den midterste kurv. Først og fremmest så har Siemens lavet den her smarte doseringsassistent. Det vil sige, at vasketapsen ryger ned, og igennem vasken, vaskecyklusen, så fordeler den sæben rigtig godt, så det giver et super vaskeresultat. Her er der igen plads til kopper, og igen er der små nedfaldbare tallerkenrækker, så der er plads til skål eller hvad man ellers har lyst til. Herover er der plads til vinglas eller kopper for oven eller æggebæger. Inden bag kan du også stille små glas eller kopper. Der er igen plads til høje glas. Særligt ved den her er, at du kan justere kurven i 3 niveauer, alt afhængig af om du har store tallerkener for neden eller ekstra høje glas for oven. Den øverste bestikbakke giver rigtig god fleksibilitet ved det, at du igen kan stille små tallerkener eller krus eller noget. Og der er også mulighed for at lægge knive, mange forskellige, eller bare lægge bestik. God fleksibilitet. Maskinen er en god energiklasse, det er en A+, og rigtig god tørreevne A. Den har meget lavt lydniveau ved 44 decibel. Når vi taler sammen her, så er det ved 60 decibel. Hvis vi går til betjeningspanelet, så er det meget let at gå til, og der er nogle programmer, jeg har lyst til at vise jer. Det er blandt andet Auto. Auto, det vasker ved 45-65 grader. Det er det normale program til blandt andet service og bestik, og vasken tilpasses via sensorer. Der er også et lynprogram, kort vasketid, og det er kun til frisk service, hvis du lige har haft en lunch og bare lige vil have det hurtigt igennem, fordi du skal bruge det igen. Derudover så er der forskellige tilvalg af ekstra programmer. Der er blandt andet VarioSpeed. Hvis det er sådan, at du vil kort vasketiden af, så er det mulighed for det, hvis det skal gå lidt hurtigt og servicen igen ikke er så beskidt. Derudover så er der ekstra tørring. Så får du helt tørt service, også plastik. Så er der intensiv zone. Intensiv zone, det er til ekstra beskidt service i underkurven. Det giver et højere spuletryk og sikrer et helt rent service også i det tilfælde. Som sagt, så er maskinen kun 45 cm bred, så lige vær opmærksom på det, ellers så overholder den alle de naturlige standardmål for en underbygningsopvaskemaskine. Men tjek lige først hjemme med dig, om det er det produkt og de mål, du har brug for. Simpelthen en maskine til den mindre familie, eller hvor der ikke er så meget plads, lav lydniveau, god energi og rigtig god tørreevne, og derudover så er der en masse spændende programmer. Har du yderligere spørgsmål til produktet, så er du velkommen til at vende tilbage til os.